And finally, 12 points to my favorite, Bosnia and Herzegovina. Bosnia-Herzegovina, 12 points. Thank you, Peter. Mwah. There's Bosnia and Herzegovina with the first 12. Et les 12 points de l'Andorre vont pour l'Espagne. Bonne année. Spain, 12 points. Congratulations to Spain. We see them celebrating right now. Ikke helt overraskende. Stor bifald for Ort. And Moldavia, 12 points. Moldavie, 12 points. Nå, vi skal en tur til København, hvor herre Jørgen Julius om de 12 point ikke går til Finland. And 12 points goes to Finland. Ja, selvfølgelig. Udmærket. Ja, tak til Jørgen Julius. Nå. And finally, the maximum 12 points go to Never Ever Let You Go, Russia. We'll see. 12 points. Thank you, Latvia. Congratulations, Russia, for those 12 points. Skal vi en tur til Portugal og Lissabon. And now, 12 points. Da-na-na-na. Ukraine. Danmark, nej. 12 points. Congratulations. For som du omtalte tidligere, Adam. And finally, 12 points goes to our neighbors, Finland. Finland, 12 points. Hvis det skal være. Det konservative Sverige hopper med på vognen. A lot of people celebrating. Det er svært at se, om de er glade eller... And 12 points, Russia. We'll see. Der er ikke nogen, der har lagt sig signifikant frem i stolen, og man kan sige, jamen altså, et er at gå hen og vinde. Det er vigtigt, at vi viser en vis kærlighed. And finally, our 12 points, they go to Armenia. Armenia, 12 points. Debutanten er med. Good night, Belgium. My goodness, everyone's so loud in here, I get the chills. And at the end, Bosnia and Herzegovina, 12 points. Bosnia Desværre heller ikke nogen point til Danmark denne her gang. Sorry about that, y'all. I thought I made a mistake. And finally, Denmark. 12 points go to Dus. Bosnia and Herzegovina. Bosnia-Herzegovina, 12 points. Congratulations. Hvordan ser det ud på tavlen derovre, Adam Husted? And finally, our 12 points go to Finland. Ja, det bliver et værhus nede på hotellet. Vi bor jo sammen med dem. Nede på præsidenthotellet. And finally, 12 points go to Finland. Congratulations. Finland, 12 points. Ja, på en eller anden måde er det svært at tage seriøst. Men de har da gjort... And finally, 12 points to Lithuania. Good night from Dublin. Lithuania, 12 points. Ja, der er en massiv modstand mod Litauen. Jeg havde tænkt til, at var vilde med twist. And finally, our 12 points go to Switzerland. 12 point til Sverige. All right, we're going to move on to Lithuania. And finally, Lithuania gives 12 points to Russia. We'll see. 12 points. Det er så lidt, der skal til, Congratulations, for at vi i hvert fald blander os blandt de 10 finalister. Der er langt meget igen. Και τώρα ακούστε με παιδιά, γιατί είναι ειδική περίπτωση. Ja, de vil bare have dem. De siger hit med skejserne. Værsgo ud og turnere ved kasse 1. To say 12, but in Greek, we Greeks, we say 12 only with the song. A song that goes, Dodeka, ούτε ένα τηλεφώνημα, πάμε
Grèce, 12 points. Still singing. Ja, det var næsten så sikkert som ham i kirken. Vi kunne godt bruge 12 point for ham, fordi så... Okay, and Chucky, will you have my mobile number now or after the 12 points? Give it to me now. I bet it's 69, Okay. 69, 69. No. I'm not the French guy. It's 0031-6474-443210. Dial 1. 12 points goes to, I'm very proud to say, Turkey. 12 points. Turkey, 12 points. Den havde vi jo regnet med ville få en lidt anden skæbne. Så er der naturligvis glæde. And 12 points go to Bosnia-Herzegovina. Ja, tillykke med det. Bosnia-Herzegovina. Jeg lagde slet ikke mærke til, at der har været lidt kluder med skiltningen. Det er jo noget, der kan sætte scenen i den grad i kog. At man får et forkert flag på. And finally, we couldn't help but give 12 points to Russia. Russie, 12 points. Der bliver skiftet lidt ud i toppen. Svenskerne har nu ligget på en fjerdeplads. Tina, you deserve it. And then finally, Armenia, 12 points. Armenie, Armenien 12 point. 12 points. And finally, we give 12 points to Poland. I'm just kidding. To That's not Finland. possible. You know that. Og 12 point til Finland. Var det ikke korrekt forstået? Dobranoc. Finland, 12 points. Jamen, altså, det sætter jo et nyt lys over Melodi Grand Prixet i Eurovisionen, hvis finderne skulle stikke afsted med en sejr her. And our 12 points go to Finland. Finland, 12 Og et lille tegn med på vejen. Finland næsten op. Hvad står der? Omkring de 200. 195 point har Finland Ja. i øjeblikket. And the last 12 points we give to Timopila, Russia. Ja, det er fint nok alt sammen. Jeg vil bare lige understrege en ting, Adam. Er uanfægtet, hvilke placeringer Sissel måtte ende op med i aften, så skal hun... Et pour terminer, 12 points pour la Turquie. Turkey, 12 points. Très belle soirée. Merci beaucoup. Gotta practice my French right now, right? Congratulations. And finally, 12 points go to Russia. Russie, 12 points. And now we can see the country. And finally, 12 points go to Turkey. Turkey. Jeg tror lige, jeg sætter mig ned og ser, hvor skæringspunktet er i forhold til Finland, og hvor mange der er tilbage, Adam. Altså ligesom at se, hvornår den... Et les 12 points vont pour la Roumanie. Romania, 12 points. Det, der måske er lidt interessant at se. And finally, the 12 points go to Romania. Romania, 12 points. Rumænien, som jo har været vores lille kæphest. En af dem i hvert fald. Ja. I øjeblikket har Irerne 10. pladsen. 12 points go to the highest hill of the Eurovision, to our beautiful neighbor, Severina. Croatia, 12 points. Croatia, yes. Iceland is next. And our 12 points go to Finland. Finland, 12 points. Et nos 12 points vont à la Bosnie-Herzégovine. Bosnia and Herzegovina, 12 points. Så der er stadigvæk en hypotetisk chance, Adam. Det er i alt sin enkelte goal. Kan godt
And finally, our 12 points goes to Det kan det ikke, Adam. Russie, 12 points. Kunne man bagefter komme og påstå, at finnerne har truet sig til sejren? Fordi hvis man ser på de seneste 5 år, så er det blevet til en 18. plads sidste år. And finally, Bosnia and Herzegovina, 12 points. Bosnia-Herzegovina, 12 points. Så er der 4 lande tilbage, Adam. Jeg vil sige 4 gange 12, det er 48. Grækenland giver for me. And 12 points go to those beautiful, gorgeous, sweet-looking creatures from Finland. Så er det lukket og slukket. Så bliver der gang i synagogen nede i foyeren på hotellet i aften. And 12 points for Greece. We're now going to move on. Congratulations, Greece. Adgangsbilletten til finalen ligger nu og vipper mellem... And finally, 12 points go to... Bravo, majstore, svaka čast, odlično otpevano. Bosnia and Herzegovina. Bosnia-Herzegovina. Det er en stor aften for Bosnien-Herzegovina. Det må man sige. Our last country coming up. Vi skal til... And finally, Bosnia-Herzegovina, 12 points. Bosnia-Herzegovina, 12 points. I think we have our winner, and that is Finland. Det er jo, det er jo vildt. Ja. Det er jo også Danmarks favorit, kan man sige. 12 point fra Danmark til finnerne. Sissel sad i dag og sagde, ja, jeg må sige det. Det er mit favorit. Ja. Han har taget nissehue på. Ja, selvfølgelig har jeg det. De er på vej op. De skal selvfølgelig lige afslutte aftenen med Rock Hallelujah. Det bliver sjovt at se, Adam, om de smider maskerne derop nu. Lige bruge tiden til at sige tusind tak for et dejligt samarbejde, Sissel. Det var en fantastisk god performance i aften. Ja. Så har vi så 2 muligheder næste år for at se vores bidrag, eftersom at vi skal i semifinalen. Og det er det. Det var en sikker pige, 17 år, kørt ind, leveret en forrygende performance sammen med danserne og holdet og Sonic, der jo altså gav den gas. Det var en fornøjelse at følge holdet hernede, i hvert fald. Og så sker der noget derinde på scenen. Det er... Lordi selvfølgelig, som skal ind og give vinder nu. Jeg tør slet ikke at tænke på, hvad der sker inde i den finske kommentatorboks nu. De var jo rystende nervøse for, at hele Europa ville vende fingeren nedad. Ja. Jeg tror, at Tobias og Thomas sidder derinde nu og tænker, at det er løgn. Jeg tror, vi skyder flyet en anelse i morgen. We have one more trophy. The Greek trophy from Mr. Thoros Rosopoulos. Mr. Rosopoulos. We kissed the monsters and we turned our faces dirty now. Guys, I don't want to spoil your image, but I've heard you are the sweetest guys in the world. Thank you for the excellent show. Congratulations, and next year's Eurovision will be presented in Finland. I think we should hear the winning song, right? We're still waiting for the Greek trophy. Oh. Ja, så er det altså Finland til næste år, hvor hele cirkus Eurovisionen rykker op. Og nu om det ikke kommer til at blive rigtig hyggeligt. Det er jo i virkeligheden bare et tilbud, de respektive vindere får. Så som vi nævnte tidligere, havde det for eksempel været Israel, der havde fået og løbet af med sejren. Ja, så får man tilbud om at afholde finalen, men man kan godt sige nej tak. Og som vi nævnte, Israels tv-station var jo altså ligesom ved at gå ned.